vampyr? Hvad så, Fanny? Ikke så meget. Hvordan var festen? Første gerne skal gå til fissen. Anden gerne skjule skal gå til loven. Og tredje gerne skal til gulvet. Du skal få dig noget fucking respekt. Vi har gjort alt. Vi har kunne få alt. Vi har prøvet alt. Liv kan ikke holde. Fanny, hvor plejer du at tage hen? Hvorfor sidder du her? Jeg forstår ikke, hvorfor jeg skal være så latterlig omkring det. Så kan du bare fuck af. Ligesom alle de andre piger, jeg mobbede, som også skulle fuck af. Jeg har lige så meget ret til at være her som dem. Savner du de gamle gymnasier? Jeg tror bare, at jeg har været på et gymnasie, hvor folk klipper hinandens kjoler. Så du vil have, at vi skal ændre på en tradition, bare fordi du synes, den er mærkelig? Jeg tror godt, man kan klare det, hvis man er to. Hvad skal der til for mig, at Lille kommer med i aften? Hvad vil I gøre for at komme med? Altså, fanden, jeg kan ikke blive mere upopulær, end jeg allerede er. Savner du? Jeg savner det, vi havde. Og forestil dig, at alle drengene vil have dig. Du inviterer til alle fester. Du gør lige, hvad fuck det passer dig. Fordi alle ved, hvem du er. Det lyder sygt. Pak dine ting og fucking kom ud herfra. Men pigerne ved ikke det her. Og det skal de ikke vide. Der står du det. Jeg synes nok, der lugtede lidt af luder. Hvem kunne mest finde på at stjæle sin venindes fyr? Jeg fucker ikke rundt med Lilja, hun er min gode veninde. Du kender hende jo ikke.